nok sige til, at jeg gør det. Okay? Ja. Hvis du bare lige hovedet lidt frem. Så har de fat med tanken, som du nok husker sidst. Så kameraet også kan få det med. Det er en dyb ind, som det, tror jeg. En lille smule. Så tag en dyb indånding lige her. Og pust ud. Perfekt, det klarer rigtig flot. Ja, man skal godt huske det nu for sidst. Det er ikke noget negativt. Okay. Jeg husker kun sjældent dumme mennesker. Virkelig. Jeg husker for det meste de flinke. Der er for mange dumme mennesker i verden. Det bliver spildt noget tid på dem. Det bliver svedigt heller på en grund, ja. Ja, det er fordi, nu ved du, at vi snart er færdige, og så bliver du nødt til at gå fra mig igen. Det er det der med dårlig humor. Tag lige billeder, så kom spil. Rosa. Så vi skal bare se pigen på, så færdig. Det er okay? Ja. Awesome. Det er også. Dunk! Hvad var det? Og Pearson, han besøgte i. Nå. Det er fandme lidt trist. Hvis man ikke kan tåle sig på, skal man i hvert fald ikke have det her job. det er nok en god indikator. Ja, det eneste drev, det er cooling, men det var fordi, det er så bad småt, det her lort. Ja. Er du okay? Ja. Cool. Bløder ikke, hvad? Ja, ikke rigtigt. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det kan man få så ikke ud. Jeg skal nok forsøge at lade være med at give dig en rød trøje. Det er bare en ekstra gave. Du har ikke sådan noget teaterblod liggende, fordi sådan, bare hjælp. Desværre, nej. Jeg havde faktisk en gang. Nej. Jeg tror ikke, det er smart at komme lidt sukkervand i. Kom nu. Jeg skal bare lige fjerne prikker en gang. Så er vi færdige. Skal du flyve? Jeg kan lige løfte op i håret. Prøv sådan ret hovedet sådan lige ud. Det er faktisk ret pænt. Mm. Så er det hele for det. Tada!